Mit navn er Allan Levesen, AB Svejseteknik. Der er der mange, der har spurgt om, hvordan man bruger karosseritænden. Har jeg prøvet at lave en video om det? I denne video bruger jeg Turbo Z90 som varmekilde. Propan kunne også godt bruges, men jeg foretrækker gasilt, da varmen den er meget nemmere at styre. Til at fjerne rust og maling bruger jeg en skrubskive fra Rodius. Fordelen ved at bruge denne skive er, at den kun fjerner rust og maling. Den skal jeg ikke stål, man sliber i. Til fortænding bruger jeg en løgpasta, det her AB180. Her bruger jeg en tændstang, det her AB182. Og en træspartel, som burde have stået i olie før brug. Skrubskiven, jeg bruger, er udviklet til at kunne fjerne rust og maling. Den giver en meget mindre varmeudvikling, og samtidig er den meget mere økonomisk at bruge end sandpapirskiven. AB180 løgpasta males på området, der skal fortændes. Vær særlig omhyggelig med rengøringen, da AB180 kun kan fortænde, hvor der er ren plade. Karosseritænd binder kun, hvor pladen er fortændet. Samtidig har AB180 et meget lavt smeltepunkt, så det kræver ikke ret meget varme for at fortænde pladen. Fortænding. Til opvarmning af AB180 løgpasta, der bruger jeg gas og ilt. Når AB180 den bliver blank, har man den rette temperatur. Jeg bruger en klud til at gnide AB180 ind i pladen. Ståluld kunne også benyttes. AB180 løgpasta den har også meget lavt smeltepunkt, så en varmluftblæser eller propanbrænder kunne også bruges. Opfyldning med karosseritænden AB182. Sørg for at varme både tændstang og det fortændede område. Er pladen for kold, binder tændet ikke, og den for varm, løber det af. Det kræver lidt øvelse at holde temperaturen, så tændet lige akkurat kommer i det plastiske område, hvor tænden kan spartles. Vær omhyggelig med i opvarmning af det fortændede område, da det er meget nemt at trække tænden ud, uden at den binder i den fortændede del. Vær meget påpasselig med ikke at give pladen for meget varme, da de får den til at slå sig. Vi hører, at der er mange, der fortæller, at plastikspartel er afløst som fortænd. Men intet er mere forkert. Der er ikke noget, der i styrke eller holdbarhed holder bedre end tænd. Men det kræver øvelse. Her bliver det overskydende tænd slippet bort. Hvis man ikke vil risikere at fjerne for meget, er en karosserifil det mest velegnet til dette formål. Til sidst mangler vi bare, at det ikke engang grunder, så er det så klar til at komme til maler. For jer, der har set denne video, vil jeg meget gerne have noget tilbagemelding på, hvad I mener, der kunne gøres bedre, eller har I spørgsmål, så I er velkommen til at kontakte os. Til sidst ser I telefonnummer, navn og adresse. Tak skal I have, for I så med.